Godmorgen og velkommen til Bay of Island, hvor vi er taget på færgetur nu. Vi har lige set en masse smukke delfiner. Det var super fedt. Det kommer lige hurtigt her. Den er cute lille der. Vi er som sagt taget på færgetur her i Bay of Island nu, og tager rundt og ser en masse øer nu, en masse fine steder. Vejret er super godt med os og så videre, så det er rigtig heldigt. Det er nogle mega flotte billeder, vi kan få taget her, tror jeg, og det er bare generelt pisseflot natur. Det blev ikke til så meget med det der jetski indtil videre, fordi indtil videre kan vi kun finde ud af det og finde noget, hvor det er guided tours. Og så er det jo ikke helt så sjovt, når man ikke sådan kan få lov til selv at sejle rundt. Men jeg håber, I nød delfinerne. Der kommer lige nogle flere billeder nu her, så nyd dem.
He's got to go protect his ladies. His ladies are in the water there playing. But they said the same damn thing. Got niggas paying top dollar to holler. Så er det endelig blevet tid til noget af det, jeg rigtig gerne ville. Og noget af det, jeg har set rigtig meget frem til at finde en løsning på. Og det er jetski. Som I måske ved, så opstod der lidt komplikationer i sidste video, hvor jeg gerne ville have gjort det i Auckland, men det kunne vi så ikke komme til alligevel. Og som jeg også sagde i morges, så skulle man have guide på og så videre her i Bay of Island, da det åbenbart ikke var lovligt at leje det ud til privatpersoner. Og så har jeg så besluttet for mig selv nu alligevel, at det var bedre med en guided tur, og så komme ud og stå på jetski eller sejle jetski, end slet ikke at gøre det. Så jeg har fået en guide på nu, bestilt tur, og det larmer lidt. Men jeg har fået en guide på nu, og så skal vi ud og prøve at sejle lidt. Jeg er lidt skeptisk omkring det, fordi at, jeg skulle hverken vise dem mit certifikat på, at jeg kan sejle den, eller noget som helst. Man skulle faktisk bare være fyldt 16 år gammel. Så jeg har lidt på fornemmelsen af, at det er sådan nogle små nogen, der kun kan sejle sådan noget 30 km i timen eller sådan noget. Men det får vi se, det er bedre end ingenting. Vejret er i hvert fald super godt til det, så jeg glæder mig da til at komme ud på vandet. Og jeg håber forresten også, I nød de tidligere videoer. Det var nok lidt flottere i virkeligheden, men det var i hvert fald mega flot ud på den tur med de delfiner, vi fik set, og sæler og så videre. Det var rigtig flot, så det var godt, vi gjorde det også. Men nok snak, lad os komme ud og sejle jetski. Shout out to my family in the Carolinas. I just touched down in Dallas, Texas, but I'll be home. I fell in love with designer things. Mr. Henny with Red Bull, it give me wings, yeah. So we'll go in there, we'll find some flat water and do some more stuff.
også kommet ind igen. Det var sgu meget lækkert. Det var lidt hårdt, så jeg ryster formentlig en del. Jeg næsten troede, jeg havde Parkinson, men det var rimelig hårdt med de bølger der. Og hold fast, den var heldigvis vild nok, så det var sgu god nok. Jeg håber da også, der kom nogle gode film ud af det. Det var en super god tur i hvert fald. Den var rigtig hurtig, hurtigere end jeg lige troede. Så det var rigtig godt. Positivt. Så tror jeg bare, at vi skal slappe lidt af nu og nyde de sidste af solen, inden vi tager videre i morgen igen. Og så har vi lige en sidste nat herinde i byen. Men jeg håber, at der kom nogle gode billeder ud af det i hvert fald. Det er jeg ret sikker på, at der gjorde. Det var også sjovt lige at have min søster med. Jeg vil sige, selvom at hun sagde, at jeg skulle bremse lidt en gang imellem, så var det super fedt alligevel. Og jeg tror sgu heller ikke, at jeg havde kørt meget hurtigere alligevel, fordi at det var rigtig hårdt derude med de bølger der. Men vi vil slappe lidt af nu, og så vil jeg slutte videoen her i dag. Der har været nogle fine ting på med både delfin og jetski, så jeg håber, I har nydt videoen. Husk at like og subscribe, og så ses vi igen snart. Skål!